Hej Hedin, det er Katrines indslag. Først vil jeg lige sige, at det her var lavet over et forsøg. Forsøgets opsætning så således ud. Vi havde her en elastik, og så havde vi et newtonmeter, og så trak vi ned i selve elastikken, og så vi på newtonmeteret, hvor meget den viste, og hvor langt elastikken blev. Det målte vi med et målebånd. Her kan vi se resultaterne. Udgangspunktet for elastikken, så det vil sige, når den ikke var strukket ud, var 18,5 cm. Da vi udstrakte den til max, så blev den 30 cm, og newtonmeteret viste 11 newton. Så opgaven var, at vi skulle finde antallet af elastikker, og hvor meget elastik vi ligesom skulle bruge. Så for at finde hvor meget i alt, så skal vi finde antallet af elastikker i tykkelsen, og vi skal finde opdelingen på langs, så det vil sige, hvor mange dele der skal være på den her bungee jump. Så skal vi finde ud af, hvor meget kraft der skal bruges til den her elastik. Og det finder vi ved, at efter at vi har fundet længden af hele elastikken, så det vil sige den samlede elastik. Og for at finde ud af, hvor lang den der elastik skal være, så skal vi finde proportionerne. Det vil sige, hvor meget den elastikken ligesom kunne blive udstrakt. Så det vil sige, at vi starter faktisk nedefra. Og det jeg siger her med den her formel, det handler om, at hvis vi har udgangspunktet her, som er elastikken, og så strækker vi den ud til E max, så er proportionerne 0,53. Så det vil sige, at hvis man tog hele elastikken, så vil den strække sig 0,53 fra bund til top. Så vil det sige, at elastikken skulle være 0,53 af selve længden. Og det vises her ved at sige længde mellem broen, det vil sige toppen og ved vandet, og det er meter minus højden af manden, som er 2 meter. Og det er også i meter. Og så proportionerne, som vi fik heroverfra. Og så laver vi det lige om til centimeter, så det er lidt nemmere at regne ud for mig. Så det vil sige, at E-længden, elastiklængden for hele bungee jump elastikken, den skulle være 2544 cm. Fint. Nu har vi hele længden af elastikken. Og så skal den deles op. Og det siger vi ved, at nu er det jo 18,5 cm heroppe, så det vil sige, at vi bruger også 18,5 cm her. Og for resten, de her 18,3 cm, det var mens at elastikken var lagt i træ. Så det vil sige, at der var et bund på træ. Det vil sige, at der var 3 elastikker, og de var så bundet sammen. Og så lå newtonmeteret så her. Så det vi gjorde var at sige, at for at finde elastikken opdelt i længden, så det vil sige, hvor mange stykker skal der være, hele vejen ned. Så det vil sige, at den samlede længde, som vi så hernede fra, som var 2544, over E-forsøg, som var 18,5 cm, det gav 37,5. Fordi at den er 37,5, så runder jeg ned. Fordi hvis jeg runder op, så ender det med, at han lige får slået hovedet lidt, ham der manden. Så finder jeg kraften til elastikken. Hvor meget skal der bruges til ligesom at holde den her elastik i spænd, eller bare sådan, så han ikke ryger ned. Og det finder jeg ved at finde den potentielle energi. Og det ser jeg ved tyngdeaccelerationen. Og så ser jeg højden for broen, så det kalder sig længden for broen. Og så ser jeg massen for manden. Og det giver, den potentielle energi giver 47.136 newton. Så det vil sige, at vi skal bruge 100, vores elastik skal kunne modstå 47.136 newton. Og da vi har fundet opdelingen på langs, som var 137, så går vi op og siger antal i tykkelsen.
Og så siger vi kraften for forsøget, som var 11 newton, gange x, som er tykkelsen af elastikken, så det vil sige, hvor mange der skal sidde sammen i et bund. Og så gange e opdelt i længden, som var her, som var 137. Det skal give den potentielle energi. Det er en ligning for at finde tykkelsen. Og jeg udledte den ligning, og jeg fik x til at være 31. Der skal stå 31 der. Godt. Så har vi faktisk alle de ting, vi skal bruge for ligesom at finde den samlede længde. Og der vi siger 18,5. Jeg kan også sætte den til sidst. Gange 3, fordi der er de der 3. Gange 31, fordi det var x, det var tykkelsen. Gange 137, fordi det var delene. Og så dividerer jeg det med 100, så jeg får meter igen. Og det bliver så 2374,3 meter. Eller, som man også kan sige, 2,3743 kilometer elastik. Nu hvor jeg kigger på alt det her, så kan jeg sige, jeg har også set bort fra vindmodstanden i hvert fald. Fordi at ellers så vil manden nok ikke falde lige så langt ned ad broen. Og jeg har sagt, at det her det er den absolut optimale, at det er absolut max, så det vil sige, at det kan faktisk godt være, at han ikke når så langt ned, men det er i den ideelle verden, at det ligesom forekommer det her. 0,53, det ville godt kunne ændre sig, hvis man fik for eksempel hvis man fik den længere ned, fordi at vores elastik endte ikke mere knække, så derfor er det ikke absolut max det her. Men det er så tæt på, som det overhovedet kan komme med de værktøjer, vi ligesom hedder, de redskaber, vi havde. Og altså, man kunne sige, at det her det faktisk var et realistisk, jeg skynder ligesom det her til at være et realistisk mål, fordi at det ikke er et voldsomt overvældende tal, jeg får. Godt nok er det 2 kilometer, men det er alligevel også en elastik for stof 2000, så man kan sige, er det realistisk eller ikke realistisk? Personligt vil jeg ikke selv hoppe bungee jump i den her elastik, men det vil nok godt kunne lade sig gøre, vil jeg nok sige. Udregningen. Jeg var over og snakke med nogle af de andre, som også har lavet det her. Og jeg synes også, at jeg snakkede med nogen, som fik nogenlunde de samme resultater. Så udregningerne undervejs, det er ikke helt de samme udregninger, man har lavet. Nogen har brugt noget med noget fjederkonstanter og sådan noget. Det valgte jeg at gå lidt væk fra. Og siger, hvilke proportioner der ligesom er af elastikken, for at kompensere for det. Men altså, der er mange faktorer i den her, som ligesom kan ændre sig. Og sådan, så jeg får et andet resultat. Så det vil sige, at hvis manden for eksempel kun vejede 50, så ville det her være et markant anderledes resultat hernede. Og det vil så også ændre på det her resultat, som så også vil ændre på det her resultat. Så. Men det er vist også nogenlunde det. Så, ja, det var Katrine. Og hej.